Joe Hart ude af feltet. Zlatan! Nej, stopper det aldrig! Det er og bliver bare verdensklasse med ham her. Der kommer til at være generationer efter os, og før os, som er også over, at de ikke har set ham her på en fodboldbane. Det er så hurtigt opfattet. Jeg er med på, at han med sine øjne kan se, at Joe Hart er ude af feltet, men der skal altså noget til at tænke, ved du hvad, den sakser jeg skulle lige ind, makker. 4 kasser af Zlatan Ibrahimovic, så det skab sat på plads. Nej, men det er så vildt, så vildt. Man ved jo dårligt, hvad man skal sige. Og så kan det godt være, at han en gang imellem forløber sig på en dommer, eller en modstander, eller en medspiller. Men når man kan de ting der, so be it.